Danmarks historie. Danmark er et lille land på 43.000 kvadratkilometer, mindre end Nova Scotia. Det består af ca. 480 øer og en stor halvø. Halvøen Jylland er den største del af Danmark og ligger til vest ved Vesterhavet, som også er kaldt Nordsøen. Til øst for Jylland ligger øerne. Lige øst for Jylland ligger en stræd, som hedder Lillebælt, derefter øen Fyn med storbyen Odense, og så Storebælt. Den største ø hedder Sjælland, og der ligger den største by i landet, København. København er hovedstaden. Imellem Sjælland og Sverige ligger Øresund. Vandet syd og øst for de danske øer hedder Østersøen, og der syd for Sverige ligger Østersøens perle, Bornholm. Ordforråd. Kvadrat. Kvadrat. Mindre end. Mindre end. Består. Består. Ø. Ø. Halvø. Halvø. Stor. Stor. Størst. Størst. Lille. Små. Lille. Små. Del. Del. Nord, syd, øst, vest. Nord, syd, øst, vest. Øster. Øster. Østersøen. Østersøen. Hovedstad. Hovedstad. Imellem. Imellem.